Victor. Endnu en vild kamp i Telia-parken. Masser af mål. Hvordan oplevede du det, Mareke? Det var en super fed eftermiddag, men der var selvfølgelig lige to kan man sige, episoder, hvor det var mindre fedt. Det første mål, de scorer, og naturligvis det andet mål, de scorer, altså, som jo er unødvendige mål. Men det er jo også en del af at skabe en underholdende fodboldkamp. Det er jo, at man laver fejl, sådan som modstanderen scorer, sådan som man selv skal op og angribe, og kampen dermed får et rigtig interessant flow. Så det var lige så fedt at være en del af, som det var at se på sikkert, men jeg ville gerne have haft, at kampen havde været lidt kedeligere. Så fik du scoret igen? Efter en lang periode uden mål. Kan du huske, hvornår du sidst scorede? Ja, skal vi ikke 3 uger tilbage eller sådan noget, og en ankelskade. Altså, det var virkelig på tide. Det var virkelig på tide, jeg fik scoret igen. Det har været et mareridt at være en del af. En krise uden lige. Og så ned mod AGF's fans, var det noget specielt for dig? Ikke rigtigt. Altså, det er sjovt, fordi AGF-fansene jo er smider om sig med skønne Victor Fischer-sange. Man kan ikke rigtig klare at få igen. Det er simpelthen herligt. Men nej, det er ikke noget, der betyder noget særligt for mig. Fortæl jer om målet. Jeg kan se, at Julesgaard, han er ved at lave en fejl. Samler bolden op, tager et træk og sparker den forbi målmanden. Og så ville skæbnen, at jeg skulle kringles rundt om AGF-fansene den vej der. Så var det. Og nu? En masse udekampe, et hæftigt novemberprogram. Hvordan ser du frem mod det, der venter? Fed periode. Vi har desværre ikke rigtig nogen hjemmekamp i noget tid. Det ærger jeg mig lidt over, fordi det er det sted, vi selvfølgelig elsker at spille mest. Men det bliver en god test for os at spille de her udekampe. Rigtig svære kampe. Midtjylland, Brøndby, Slavia, OB. Så det bliver et hårdt program, som virkelig kommer til at teste os. Men det er de her perioder, vi kommer til at se, hvor godt et hold vi er. Vi har også en hjemmekamp på et tidspunkt i november. Kan du huske, hvornår det er? Er det hjemme mod Midtjylland lige efter landsholdspausen? 25. Er det ikke efter landsholdspausen? Jo, tror jeg. Ja. Jamen, det er klart, det ser vi frem til. Men der er desværre 4 udebanekamp først, som vi skal komme rigtig godt igennem og have point i. Og så må vi tage den der Midtjylland-kamp bagefter. Hvis den skal være rigtig spændende, så skal vi have gode resultater i de kommende kampe. Så det er godt nok en af gangen.